her? Yes, Daddy. Det er en god idé. Det gjorde den altså ikke. Så lige på rampen, så tror jeg, den gør det. Det tager en 20 sekunder. Det gjorde den! Hey, Nikolaj! Ja? Ja, den rammer op på 20. Du er en stjerne. Igen. 5 mere så. 5 mere! Så. Måske nogle kæmpe mus. Ja, måske, ja.